lytter til FK Academy podcast. En podcast i 7 dele, som sætter fokus på individuel kompetencetræning, segmentering i børnefodbolden og personlig udvikling. I podcasten bliver ejer og cheftræner for FK Academy, Emil Nielsen, interviewet af mig, Kellyan Murphy. Tak fordi du lytter med. Og vi er nu i gang med at optage til den første episode af FK Academy podcast. Vil du præsentere dig selv en gang lynhurtigt? Det kan du tro. Jamen, jeg hedder Emil, og jeg har FK Academy, som er et privatejet virksomhed, der træner fodbold. Vi har hold, vi har individuelle træninger, vi har gruppetræninger. Vi holder også camps og events, så det er en stor det er en mindre fodboldvirksomhed, som går op i udvikling hos den individuelle. Nice. Og Emil, hvad er din baggrund for at lave FK Academy? Jamen, baggrunden for det, min erfaring er jo, at jeg selv har spillet, indtil jeg var U19-spiller i Lyngby. Fået en rigtig, rigtig god opdragelse i fodbold den vej igennem. Min stefar har været en kæmpe inspiration i alt, hvad der består med mit fodbold, siden han har været med, siden jeg var 6 år, og ligesom været med til at udvikle mig. Så man kan sige, at jeg har prøvet alt det her selv på egen krop, og rigtig gerne ville fodbold, og har fået nogle hjælpemidler til at i hvert fald at blive en god fodboldspiller. At jeg så ikke blev det, det er en helt anden sag omkring det mentale spil, som jeg vil også ønske, at jeg kunne have fået noget hjælp til. Men man kan ikke altid få det hele, og der er en mening med alting. Du har bragt det op nogle gange. Jeg kender jo dig fra tidligere, skal jeg skynde mig at sige, Emil. Og du har nævnt nogle gange for mig det her med, at det mentale spil har spillet ind. Hvad er det? Er det noget, I FK gør noget ved også, altså at adressere den slags? Eller er det noget med at opnå det af omveje, kan man sige? Jamen, det er lidt en både og. Fremtidsmæssigt, der vil jeg jo utrolig gerne have tilkoblet mentaltræner på projekterne, der er, så vi kan gå ind og skubbe på de spillere, der ligesom har brug for det. Men lige nu, der ligger det sådan set i, at jeg er jo fodboldtræner, det er en ting, men jeg rammer dem virkelig også mentalt. Jeg er en god mentor for mange af dem, der er i længere forløber. Fordi der er så meget erfaring, vi kan snakke om. Jeg kan hjælpe dem, når de har deres udfordringer. Jeg har set alle de perioder, spillerne kommer i deres udvikling. Den har jeg ligesom selv oplevet på egen krop. Så jeg ved både, hvad der forventes af spilleren, men jeg ved også, hvad spilleren kan forvente. Og på den måde, så kan vi jo gå ind og arbejde med spillerens mentale spil, eller spillerens mentale styrke i de ting, de møder, ikke? Emil, hvor længe har du været i gang med at lave FK Academy? Jeg skulle mene, det er 6. år, vi kører på. Ramte vi her i marts. Ja. Og når man nu tilmelder sig FK Academy, man er, lad os sige, jeg er 10 år gammel, jeg vil gerne blive bedre til at spille fodbold. Altså, hvilke aldersgrupper har du, og hvad kan lade sig gøre, hvis man kommer og siger, jeg vil gerne blive en bedre fløjspiller? Ja, helt sikkert. Hvis man kommer og siger det, så håber jeg i hvert fald, at man fra U13 spiller opad. Fordi det her med bestemte positioner og træne noget helt specifikt på den måde, det er mest for de ældre spillere. Men vores store segment, det ligger fra dem, der er U8-spillere op til U12-spillere. Der har vi rigtig, rigtig mange. I år og sidste år var det 2015-årgangen, der var stort repræsenteret af spillere i FK. Så vi træner jo faktisk alle aldre på den måde, forstået på den måde, at hvis du er træningsparat, og du er drevet af motivationen, så er vi også klar til at træne dig. Er det meget forældrepræget, hvor at spilleren faktisk ikke har lyst til at komme der, jamen så er det ikke en sag for os. Det er der helt sikkert nogle andre ved, men der har vi ikke lyst til at arbejde med spilleren, fordi det ikke er drevet af spilleren. Nej, okay. Og nu tager jeg bare mig selv. Jeg er vokset op i det klassiske, hvad kan man sige, foreningssystem og spillet fodbold i mange år, så faldt jeg fra, da jeg blev ældre og så videre. I er ikke en fodboldklub? Nej, det er rigtigt. Vi er en virksomhed. Ja. Vi er ikke en forening. Det kan være, at vi bliver det. Men lige pt, der er det stadig en virksomhed, der driver det her, FK Academy. Og det foregår egentlig på den måde, at vi har nogle træninger, hvor at man kan jo som sagt, altså basic set, så er der individuel træning, gruppetræning, holdtræning, klubtræning. Og dem, der ønsker at deltage på et FK Academy-hold, de binder sig ligesom til x antal træninger om ugen, og så er der så også en kamp med. Og det vil sige, at de både spiller i egen klub, i deres forening, men de er også med hos FK Academy. Så det er ligesom også et forløb, man køber, ligesom individuel træning. Her er der bare lidt mere med i pakken, kan man sige. Yes. Og altså normalt, der tænker jeg jo sådan noget som træning, kamp, der har været mit liv på den måde her. De spillere, der kommer hos dig, har de deres egen klubber, eller hvordan fungerer det? Jamen, og det er jo individuel træning og små gruppetræning. De har altid deres egen klubber. Ja. Men dem, der deltager på det her FK Academy-hold, jeg har lavet,
Der er nogle stykker, der har valgt at melde sig ud af klubben, for kun at være sammen med FK-holdet. Og så er der nogen, der også får det til at fungere i deres klub stadigvæk. Ja. Vi har for eksempel spillere, altså en del spillere for HIK, hvor de både er i den klub, men de er også med os FK. Og det er jo fordi vores træningsdage ligger forskelligt, altså klubben og mine, så spillerne kan ligesom tilgå dobbelt så meget træning, dobbelt så meget kamp. Og det er jo kun et plus for spilleren, hvis det er drevet af spilleren. Ja, og jeg er lidt sådan, jeg var så heldig at møde ud på en påskecamp, hvilket jeg også har dokumenteret i form af en reportage derfra og så videre. Jeg synes, det var rigtig underholdende. Fedt at være tilbage i foreningslivet på den måde. Jeg kan huske det fra, da jeg selv var på ude og skulle ud til de ting der. Men det er jo også, det skal jeg lige skynde mig at sige, det er jo også bare en fortælling, med fedt at være tilbage i holdmiljøet og være der. Og, fordi de her drenge, som jeg så det, de har jo stadig følelsen af, at de tilhører et sted. Og der er jo også nogle genganger i det, I laver der. Uden tvivl, der er sindssygt mange genganger. Altså dem, der kommer på vores camps, det er jo typisk folk, der har hørt om det fra nogen, der enten er på holdet, eller har været med på en camp før, eller har individuelle forløber. Altså, jeg tror, det er sådan noget 80-90% af genganger. Altså, de er jo møgvilde med det, vi laver. Og det er jo fantastisk. Det er mega fedt. Mm-hmm. Altså, det vi ligesom bringer til bordet, jamen, det er jo en masse energi. Jeg bringer rigtig meget erfaring, rigtig meget viden om, hvordan en god træning kan se ud. Og så er det jo ellers bare trænernes energi og passion, der fører sammen med spillerens passion og energi. Ja. Og det resulterer jo som alt andet lige i at det er pissehamrende fedt. Og være sammen, som du kalder den der holdfølelse. Altså, der er en kultur, der er et miljø. Du ved, hvordan det er, når du kommer over til FK Academy. Og hvis du ikke ved det, så finder du ud af det meget, meget hurtigt. Ja, jamen, altså, det er jo fedt, fordi lad mig lige til dem, der er de uindvidede her, der sidder og lytter til det her. Tag os lige igennem med, hvordan kunne sådan en... lad os starte med at tage sådan en træningscamp her, som var i påsken, som kommer igen til sommer også. Ja, hvordan vil det se ud? Bare sådan fra start til slut, plus minus. Jamen, spillerne har en mødetid, der hedder 8-9, altså klokken 8-9. Skal den længere op? Det er super. Sådan der? Ja, det er bedre. Helt sikkert. Ja, det er lige første gang. Det må I sgu bære. Det gør ingenting overhovedet. Kom så. Nej, den lyder fra, at spillerne møder ind mellem klokken 8 og 9. Så har de ligesom en form for fritidshjem, hvor de hygger sig og lige danner nogle relationer og giver high fives, og der bliver snakket af. Klokken 10, der samler vi alle spillerne ude på banen, der er gennemgået træning og sat fokuspunkter for diverse, og hvad der nu ellers skal ske. Så træner vi 1,5 til 2 timer, spiser noget frokost, en længere pause på en times tid. Så går vi ud og træner igen, og så har vi en lille frokostpause, eller en frugtpause, undskyld. Og derfra så slutter vi typisk af med noget konkurrence, noget spil, noget, hvor der i hvert fald er lidt mere humør, hvor træningen den er super intens, den er super seriøs. Ja. Og hvis vi så sidder her, og du sidder sådan og tænker lidt tilbage på det her, sådan, hvad er det, I gerne vil? Hvad er det, du gerne vil med FK Academy? Altså, hvad er missionen med det her? Altså, man kan sige, at den helt store drøm, det er jo at bygge et rigtigt akademi en dag, som man også ser andre steder, men hvor der også bliver involveret skolegang og udvikling i det hele taget, kombineret med ens fritidsinteresse, som er fodbold for mit vedkommende. Ja. Det er den helt store drøm, men på den kortere bane, der er det jo at udvikle fodboldspillere til, ikke kun til topniveau, men også til bredden Danmark. Det vi egentlig gerne vil, det er jo at danne en fodboldspiller med gode, værdier, at de forstår, hvad det egentlig kræver at blive god til noget. Ja. Fordi vi har helt sikkert mange, vi træner, som ikke bliver fodboldspillere. Men håbet er jo, at vi kommer til at kunne give dem endnu mere med, end bare den her fodboldpakke. Fordi alt det, man lærer i et miljø i hvert fald, der er lidt mere stringent, der er lidt mere elitært, der er helt sikkert noget, spilleren kan tage med videre ud i livet. Og det er jo meget interessant det her med balancegangen, fordi jeg sidder jo og tænker, som en af dem, der måske ikke blev valgt først i skolegården, lad os sige det på den måde, der sidder jeg og tænker sådan, skal man være vildt god og helt sådan super toppen af klassen og på vej til en af de helt store klubber, før det her er interessant, eller hvordan fungerer det ude ved jer? Nej, tværtimod. Jeg tror rigtig mange af dem, der kommer hos os, nærmere set ligger i bunden af deres hold, og faktisk gerne vil have en udviklingskurve, der gør, at de kan gå op i toppen af deres hold. Mm-hmm. Alle niveauer kan deltage. Som jeg sagde tidligere, så er træningsparathed og motivation fra spillerne af, det er topvigtigt for os. Ja. Niveauet, det er mindre vigtigt. Der er selvfølgelig noget, hvis man skal tilgå nogle hold eller tilgå gruppetræninger, jamen så segmenterer vi det.
fordi vi mener, at lige børn leger bedst. Hvilket også er en stor debat for tiden. Ja. Men det kan vi komme ind på lidt senere, hvis det er. Det tænker jeg nemlig også, jeg vil bevæge mig ind på. Ja. Fordi jeg vil jo også gerne spørge ind til, nu har vi taget lidt det her.